Foreigners and Friendship, a radio program with work in progress and conversations with artists and activists located along a vertical line from Nordic storytelling, crossing the multicultural Mediterranean Sea, heading towards the northeastern shore of Victoria Lake and preparing for a long walk through Bantu heritage all the way to Transkei region in the Eastern Cape, South Africa. Welcome into our horizon. Du lytter til Fremmedhed og Bekendtskab. Et radioprogram for den vanvittige, den venlige og søde, men også for de onde, for dig. Velkommen til vores horisont. Der vil altid være en indledning og en afslutning på engelsk. Mange af samtalerne vil være på engelsk, eller det sprog, som falder mest naturligt. Ellers opererer vi foreløbig mest på dansk. Vi er in my footstep, et menneske, som skriver digte og anmeldelser på steder, hvor tilfældet opstår. Du kan vælge at følge i fodsporene. Vi tager intet ansvar for følgevirkninger. Og White African, som har et skæbesmangert og konfliktfyldt forhold til sit eget navn. Men han er en mand, der mener, at man bør være taknemmelig for et navn, der er blevet indgivet. Og derfor har han valgt at beholde det og lever i en modsætning. Et sted, der ikke giver mening og bevæges af kræfter på tværs af verden. Endelig Morten Ranum, der er svær at definere. Knap nok et menneske, føler sig mest hjemme i selskab med sort lesbisk erfaring. Men en kvinde er der næppe tale om. På alle måder et tvivlsomt subjekt. Endelig får vi indimellem også selskab af Maria Isuel og Markus Netter. Maria rejser gennem et Europa, der ikke rigtig eksisterer. Hendes mand, Markus, er som hans navn antyder lidt af et mysterium. Season 3, part 4, episode 21. In an artist video, Legacy on Art in the 21st Century, from November 7th, 2014, Season 7 of Art1.org, the Cuban performance artist Tania Buguera says that art can go places where other people cannot go. Tania Buguera explores the relationship between art, activism, and social change, staging participatory events, interaction that built on her own observations, experiences, and understanding of the politics of repression and control. Her work advances the concepts of art utile, according to which art can be used as a tool for social and political empowerment. She continues, I see the role of the artist as someone who can propose things, whether that be creating an environment for something to happen or providing the tools to a certain activity. That's the role we have now, showing people this is what we can do, these are the tools, take it. The concept of art utile asks, how can you eliminate the spectator from the museums? This reminds us of this year's edition of Documenta in Kassel. But right now, we are going places to experience art, the grand finale of the year in Miami. Miami, of all places, hosts a number of art exhibitions, art shows, and art fairs towards the end of the year. Not only the super commercial Art Basel's show in Miami, but also the upcoming Untitled Art and American Pinter Art Miami. In addition, there's also Art Miami with its siblings, Context Art and Aqua Art. It is a very busy time, much better than Christmas shopping. 3-1 kaldte vi negleklipperen i gamle dage, fordi den kunne bruges til lidt af hvert. Miami Art Week,
som ligger i ugen med den 1. december hvert år, indeholdt tre forskellige store kunstudstillinger, der tjener deres helt forskellige formål. Nu er vi på vej til årets grand finale. Det er kulminationen på et formidabelt år med samtidskunst. Miami og Floridas ry er ikke det bedste. Mange ser skævt til vores planer, fordi Miami er USA's svar på Middelhavets Costa del Sol. Vi tager alligevel chancen. Også fordi det giver muligheden for at krydse Atlanterhavet for første gang i mere end 20 år. I Miami vil vi besøge den dybt kommercielle Art Basel. Da vi besøgte udstillingen hjemme i Schweiz for mere end 10 år siden, var vi ikke imponeret. Derudover ser vi med spænding frem til den mindre og mere eksperimenterende udstilling Untitled Art, som alle de gallerister, vi har mødt de sidste par år, har omtalt med begejstring. Endelig er der også Pinta Art Miami, som præsenterer kunst fra Las Americas. Den afholdes 5 gange om året, udover Miami, også i Peru, Paraguay, Argentina og i Basel. Pinta Art kan måske åbne nye døre, som ikke egentlig er nye, men til steder, vi tidligere har været. Where are we? Hvor er det egentlig, vi befinder os? Vi er i Miami. Hvor er vi henne lige nu? Det er bestemt ikke et uskyldigt spørgsmål at stille for de etnografiske orienterede. Vi er i Miami. Et sted, hvor der er gode muligheder for at tænke en tanke. Her er sproget spansk, selvom vi befinder os i USA. Vi er taget hertil for at opleve den kunstscene, som er vokset frem her gennem de sidste 20 år. Godt hjælpet af, at Art Basel siden 2002 har valgt at lægge et af deres årlige kunstbegivenheder her. Men Miami er også et ferieparadis for mange USA-amerikanere fra andre dele af USA og for udlændinge. Overalt i byen føler vi os meget trygge og sikre. Alle vi møder er meget venlige og hjælpsomme. Miamis geografiske placering gør byen til en udsigtspost til Las Americas. Den realitet, at her bor mange eksilkubanere, er medvirkende årsag til, at byen udgør en slags broforbindelse mod syd. Forbindelsen mellem USA og Las Americas og udbredelsen af det spanske sprog inden for USA's grænser handler selvfølgelig ikke kun om kubanerne, men også mange andre migranter fra syd. Men lige i Miami er kubanerne en vigtig faktor. Måske tilhører Miami slet ikke USA. Der er steder i den umiddelbare periferi, hvor de almindelige regler er sat ud af kraft. Det betyder, at her har ikke været frit at formulere en tanke. Miami synes at være sådan et sted. Miami er en interferens mellem forskellige slags strømføringer, og derfor kan stedet være svært at definere og få greb om. Ikke rigtig USA, eller Florida for den sags skyld. Florida er jo en af de røde stater, som det kaldes her. Rød for republikansk. Et sted med mange parallelle strukturer. Derfor en del af den almindelige verden. Ikke en parentes som hjemme mod nord. Vi ønsker et sprog. Vi ønsker at etablere en ny erfaring, og kun i det nye sprog kan den erfaring blive til noget. Det gamle sprog må vige for det nye sprog. De gamle erfaringer må udskiftes med nye erfaringer. Men måske er det ikke noget nyt, der er brug for, men noget andet. Der er en meget stor forskel på det nye og på det andet. Det nye tilhører egentlig det gamle sprog. Derimod hører det andet til det, som vi hele tiden har udgrænset, har dømt ude alt for længe. Det nye hviler på den forestilling, at vi befinder os i en retning, og at vi skal gå i en retning, mens det andet
er det andet. Det andet er det hele. Det andet er alt det andet. Alt det andet der, hvor de andre erfaringer ligger. De erfaringer, vi mangler. De erfaringer, vi har behov for lige nu. Det er forkert at spørge om det nye. Vi skal spørge om det andet. Det er på samme måde, som at det er forkert at vælte statuer, lave nogle nye og sætte dem op på de samme pladser, hvor de gamle stod. Det kommer der ikke noget nyt ud af. Vi har nok behov for andre statuer. Vi har behov for andre symboler. Men de skal ikke nødvendigvis være nye. De skal ikke nødvendigvis erstatte de gamle. De skal være mere end de gamle. Fordi det vi troede var det hele tidligere, det vi tror er det hele nu, det er kun en lille smule af det, vi har behov for at se. De siger, at vi ikke kan se det hele, men vi kan se meget mere, end vi gør. Miami Beach. Før afrejse. Altid en eller anden nervøsitet og tvivl, som kunne antyde, at vi hellere ville blive hjemme. Det er svært at afgøre, hvad en tvivl egentlig vil sige. Denne gang har Morten Ranum også været syg på forskellige måder og forsøgt at bruge det som undskyldning for at aflyse. Det lykkedes imidlertid ikke. Vi glæder os nu alle til at rejse til Miami. Det skaber også uro at høre vejrudsigten med konstante advarsler om oversvømmelser i de lavtliggende områder af Miami. Som forberedelse til, hvad vi kan forvente rent kunstnerisk, har vi lyttet til podcasts fra Untitled Art. Her gives indtryk af, at der gennem de sidste 10 år har udviklet sig en sprudlende kunstscene i Miami. Fortæl det endelig ikke til inkarnerede New Yorkere. De tre seneste podcast fra 2022 giver et fint indblik i kunstens og kunstnerens vilkår. Det kan bestemt anbefales at lytte til den, og de findes på såvel Spotify som på untitledartfairs.com. Især anbefales afslutningen af episode 44 fra den 17. november, hvor der bliver serveret en særdeles skarp definition af, hvad et liv som kunstner indebærer. Rejsen. Det er meget længe siden, vi har rejst mod vest. Derfor er det i sig selv en del af oplevelsen. Flyveren letter klokken 2 om eftermiddagen fra København. Vi synes, det er et lidt mærkeligt tidspunkt. Det giver meget tid om morgenen, som vi ikke egentlig kan bruge til noget. Alt er omgivet med nervøsitet, fordi det er første gang i mere end 20 år, at vi flyver over Atlanterhavet. Ikke at flyveturens retning betyder særlig meget. I luften er der ikke mulighed for at opleve særlig meget. Men måske kan det blive en ny begyndelse.
Good afternoon, Latinos. Welcome all of you on board. As you're coming to the main cabin, place your items in the overhead bin. Just a friendly reminder, please place your items in the center bins on today's aircraft. If you have any coat, jackets, or items, please place those on top of your luggage. If you're placing your roller board over the windows, that's going to be where those will fit, over the windows on today's aircraft. If you have any additional coat, jacket, or objects, please place that on top of your luggage just so we can make sure we have space for all of your fellow passengers carry on items. And again, small items do go in the center bins on this aircraft. We do thank you for your cooperation. Once again, good afternoon, everyone. Welcome aboard Delta Airlines SkyTeam member. This is Delta's flight number 219 in cooperation with KLM Royal Dutch Airlines, Virgin Atlantic, and Air France, with service to New York John F. Kennedy International Airport. As you get inside, I'd like to remind you with video regulations, flight is prior to closing the aircraft door. All passengers' personal belongings will need to be properly stowed in the closest to available overhead bins or completely on the floor underneath the seats in front of you. Recommend to store the items on the floor underneath the seats in front of you, and please make sure to lock your channel lock in any aisle. For passengers in their bulkhead seats, those are the seats with the one in front of you, or if you sit in one of the emergency exit row seats, but take off aligning all the carry luggage you need to be stowed in the closest available overhead bins. Delta Airlines policy allows you to use your mobile devices on board the aircraft as long as port entry is open. Ever soon as port entry will be closed, all mobile devices will need to be placed either into off position or airplane mode position for the duration of our flight. We are planning to have a completely full flight today. We would like to accommodate everybody's personal luggage on today's flight. Unfortunately, this aircraft Boeing 767-300 may not accommodate everybody's carrying bags inside the cabin. Therefore, as a courtesy to all other passengers, rather to please try to stow one of your bags in the closest available overhead bins and one of your other bags on the floor underneath the seat in front of you, and please make sure to luggage and unblock any aisles. If you are unable to find room for a carrying bag or requiring any special assistance, please kindly come up to the boarding door with your bag when you get a chance, and we will be more than happy to check your bags to your final destination. Also, once you board the aircraft and stowed all the carry luggage properly, we can let you to please try to take your seat as soon as possible. Try to keep both aisles clear if possible, so this way other passengers can pass by to their seats. This will help us to expedite our departure much sooner. Thank you for your attention once again. Welcome aboard Delta Airlines. SkyTeam member, this is Delta's flight number 219 in cooperation with KLM Royal Dutch Airlines, Virgin Atlantic, and Air France, with service to New York, John F. Kennedy International Airport. Thank you for your attention once again. Welcome aboard. Vi er fortsat ikke sikre på, hvordan kunsten vil forme sig. Men det hele falder nok på plads, når vi endelig når frem til vores destination. Sådan plejer det at være. Morten Ranum læser Safia El-Hilo, fordi han har hørt hende i et interview på The Radio Hour. Vi andre kigger ud af vinduet og opdager sneklædte bjerge og bliver forvirrede over, hvilken rute vi flyver. Men vi har også en gammel Blanchot-introduktion på dansk, og Six Lives of African Women med i bagagen. We are looking at sundown over the clouds. It looks like a snow landscape, something we have always been dreaming of running in. In the horizon, we see a fire. I luften bliver Morten Ranum altid sentimental. Det er derfor, han græder. Er det fordi, han altid rejser alene? Han vil bare så gerne have, at der er et andet menneske, som forstår ham. Men han er jo ikke alene, for vi er altid sammen med ham. In My Footsteps og The White African. Himlen og jorden hænger sammen. Det vi ser, ligner hinanden. Der er bare meget få muligheder for at opleve det. En mulighed er at flyve på tværs af havet.
Hvis der ikke er nogen, som flyver, opdager vi ikke den samhørighed mellem himlen og jorden. Aften. Hektisk vej gennem JFK Lufthavn. Ingen Delta Sky Lounge til os, men vi nåede frem. Vi har ikke sovet meget, men vi er ikke trætte. Måske mærker vi bare ingenting. Alt går glat på vejen til Miami, inklusiv en jetstrøm i luften. Ankomst. Mandag midnat, da vi ankom, modtog vi en meget varm velkomst fra det meget søde og gæstfrie homoseksuelle par, som er vores værter. Mikasa es su casa. Tag hvad du vil i køleskabet, jeg er ligeglad, som John sagde den næste morgen. Om aftenen blev vi budt på både sandwich, rosévin og godt selskab. Deres udstrakte gæstfrihed falder også bekvemt, fordi mad og drikke i Miami er meget dyrt. Ikke kun indenfor på kunstudstillingerne, men også på caféer og restauranter. Men vi var blevet advaret på forhånd af Michaela fra Paris. Maden er meget dyr og dårlig, skrev hun på WhatsApp. Dag 1. Untitled Art First Impressions. Vi er her på første dag, første officielle åbningsdag af Untitled Art Miami Beach. Ocean Drive. Det er måske en artfærd, som er blevet talt lidt op af de mennesker, jeg har mødt gennem de sidste halvandet to år. Det virker ikke helt at leve op til det, vi forventer. Der er rigtig meget, der virker som plakatkunst, så appliceringer, meget sådan endimensionelle flader. Men indimellem er der alligevel nogle enkle lyspunkter. Et af lyspunkterne var en samtale med en herboende gallerist, der har et galleri i Miami. Galleristen har det, der hedder Dimensions Variable og Dimensions Variable. Han hedder Leighton Rodriguez Casanova. Han sammenlignede Untitled Art med en mall, et shoppingcenter, i sin forklaring på, hvorfor de var her. Han forsøger, siger han, på ikke at tage den her artfærd særlig alvorligt, men bruger den simpelthen som fundraising. Det vil sige, at de tager nogle mindre værker af de forskellige ting, de af de kunstnere, de arbejder med, i forsøget på at få den solgt lidt hurtigt. Men ellers så foregår det egentlige arbejde i virkeligheden et andet sted. Galleriet er non-profit og har det koncept, at de gerne vil finde nogle kunstnere, som de har arbejdet med, men de vil ikke i arbejde med kunstnerne være under et pres for at det skal fungere kommercielt. Det betyder, at de i virkeligheden har sådan lidt en dobbelt strategi. De finder funding og laver fundraising på forskellige vis i et spor. Og så laver de nogle mere seriøse og eksperimenterende samarbejder i et andet spor med udvalgte kunstnere. Det er ikke nogen ny tanke, at jeg føler det som... Det er ikke nogen tanke, at vi føler, at meget den kunst, som vises, er lidt indimensionel, som om der ikke rigtig er arbejdet igennem med værket. Men måske drejer det sig ikke om værker. Måske drejer det sig om noget serielt. Om simpelthen at producere nogle linjer, og der undervejs kommer til at ske noget på længere sigt, på den lange bane. Vi støder altså stadigvæk ind i det, at det ikke er værket, der er det centrale. Det er ligesom noget andet. Værket er bare et en tilfældigt kuriosum, som der måske kan sælges nogle penge på.
Det er en karakteristisk udvikling i en kunstverden, som også stiller den, der oplever kunsten, et nyt sted. Meget kunst på såvel Untitled Art som på Art Miami indeholder karikatur og satire. Her er også meget popkunst, plakatkunst og simuleret reproduktion. En slags Warhol kitsch. Det fremstår meget amerikansk, altså US Americana. Den karakteristik af værkerne som popkunst er især relevant for udstillingerne Art Miami og Context Art Miami. Hvor er vi egentlig? Det er jo et vigtigt spørgsmål for den etnografiske rejsen. Bestemt ikke ligegyldigt. Vi er i Miami, mere betegnet Miami Beach, Miami South Beach. Er det et tilfældigt sted? Bestemt ikke. Alting synes at være anderledes, men alligevel meget kendt. Lige gader, der krydser hinanden og er nummereret. Så mange andre steder i dette United States of America. Miami er måske slet ikke en del af the US. For nemheds skyld, for at gøre det enkelt eller forløbig, lad os kalde det USA's udkigspost til Las Americas. Med andre ord, vi befinder os endnu en gang på en grænse. Og det er grunden til, at vi kan tænke. Det er grunden til, at der er noget i vores krop, der bevæger os, der bevæger sig. Det er grunden til, at vi føler en form for klarhed, ikke klarhed, et mylder i hovedet og kroppen, der bevæger sig i alle mulige retninger. Vi sidder lige nu på en lyserød café, der hedder The Big Pink. På hjørnet af Collins Avenue og 2nd Street. Dag 2. Art Basel, Miami. Miami viser sig at være et wake-up call til den normale kunstscene. Hvorimod vi har oplevet det særlige og det specielle. Som sådan er Miami Beach lidt skuffende, men måske er det også sundt for os. På vej rundt i udstillingen på Art Basel kædede vi os meget. Kun enkelte steder spærrede vi øjnene op. Indimellem tænkte vi på, om vi måske har nået et mætningspunkt, fordi vi har set rigtig meget kunst og oplever det i meget koncentrerede portioner. De gange, hvor noget fangede vores øjne, viste det sig flere gange at være noget, vi havde set før, eller som mindede os om noget, vi havde set før. Det galt for eksempel Stevenson Gallery fra Sydafrika, som havde valgt at udstille hele den blå serie af Ruth Ige, som vi allerede havde set i Johannesburg i september måned i forbindelse med Art Joburg. Det var ligeledes oplevende at møde Afri Art Gallery fra Kampala igen. Også selvom Dawdy Karamunki ikke kunne genkende os. Vi formoder, at han havde
talt med rigtig mange mennesker den dag og de pågældende dage i forbindelse med deltagelsen i Art Basel. Afri Art Gallery havde medbragt tre nye og meget unge kunstnere. Især de to af dem vækkede vores opmærksomhed. Værkerne. Den ene af kunstnerne er Richard Atugonza. Han laver helt sorte portrætskulpturer, som hænger eller måske nærmest er klistret op på væggen. Da vi ankommer til Afri Art Gallery på Art Basels første åbningsdag, er de allerede solgt, fortæller galleristens assistent stolt. Ansigternes udtryk er alvorlige med fokuserede øjne, og de kan godt i udsigelseskraft minde om Sanele Mohorli, selvom det æstetiske udtryk ellers er helt forskelligt. Fordi overfladen på Atugonzas skulptur er meget rå og ujævn. Materialet til skulpturerne består af rester fra trækul blandet med tapetklister. Den anden kunstner er Emmy Nume. Hans værker er koncentrerede og fortættede oplevelser af fordærv, ødelæggelse og indespærring. Der er en stor skrøbelighed og sårbarhed i udtrykket, og derfor får vi oplevelsen af at være inviteret indenfor i et rum, der ellers ikke er tilgængeligt. Der gives alligevel ikke indtryk af noget privat, men derimod er der tale om en for mange mennesker velkendt følelse af ensomhed og håbløshed. Billederne er ærlige og direkte. Det er slående, at udstillingerne i Miami i overvejende grad består af malerier. Kunst skal kunne hænges på en væg, ellers er der ingen, der vil købe den. Her er meget lidt installation, ingen videoer end sige hele og fuldstændige rum. Der er jo ingenting i vejen med maleri, men mange af værkerne her forekommer uafsluttede og ikke færdige. Vi har gentagne gange tænkt, at mange af malerierne virkede endimensionelle og tynde. Selvom niveauet er højere på Art Basel end de andre udstillinger, så vælte den samme fornemmelse sig også i Miami Beach Convention Center. Mange af malerierne fremstår, som om de endnu ikke er helt færdige. De har ingen dybde og vidner om en mangel på koncentration fra kunstnerens side, eller hvad der nu har fået ham eller hende til at indstille sit arbejde i utide. Der er mange måder at formulere det samme på. Mange af de kunstværker, vi ser på Art Basel, grænser til at være dekoration til små kunstkøberes private vægge. Dag 4. En eller anden har måske bemærket, at vi har sprunget over dag 3. Vi har ikke sprunget over dag 3. Dag 3 brugte vi hjemme på Second Street, fordi vi gerne ville arbejde og lave programmet on the road, sådan at det allerede var færdigt, før vi forlod dette sted. Det lykkedes ikke helt, men vi nåede trods alt til minut nummer 26. Pinta Art Miami. Vi befinder os i Coconut Grove mod syd Pinta Art. Det er en kunstudstilling, som lægger fokus på at synliggøre kunst fra Las Americas. Den kan godt minde lidt om Akar i Paris, fordi Pinta også er en lille og meget intim kunstmesse, hvor de deltagende gallerier og projekter opfører sig som et community. Det adskiller sig fra de andre kunstbegivenheder i Miami. Pinta er en NGO, ikke en forretning. Den er et netværk. Pinta adskiller sig også ved, at sproget her udelukkende er spansk, hvilket ikke egentlig er overraskende. Det følger af dens fokus. Et godt eksempel på det er, at da Morten Ranum bestiller en kop kaffe i baren, og da manden bag disken finder ud af, at vi betaler spansk, breder der sig et stort smil på hans ansigt, og vi får derefter en meget jovial samtale. Størrelsen af Pinta gør, at den er meget overskuelig. Den er faktisk mindre end Akar. Pinta har den samme stemning, som vi husker fra Akar, samhørighed og fællesskabsfølelse. Ved første øjekast bliver vi dog lidt skuffede over Pinta. Efter vi havde brugt næsten 3 timer i offentlig transport på at komme hertil.
Vi ventede meget lang tid på bus nummer 22. Selvfølgelig burde vi bare være gået det sidste stykke, men det gjorde vi ikke. Det var fordi, vi ikke kunne blive enige, og så gik tiden. Men meget hurtigt indser vi, at udstillingen har nogle meget fine ting. Men alligevel er der nogle af de samme tendenser som generelt i Miami. Der er en grænseflade mellem maleriet og samtidskunst på den ene side, og dekoration, design, indretning, applikation og reproduktion på den anden side. Og den grænse har tendens til at flyde ud med den konsekvens, at vi fjerner os fra det koncentrerede arbejde, som ligger i det, som vi traditionelt betegner som et kunstværk. Derfor bliver det svært for os at kalde det, vi ser, for kunstværker. Værkerne. Vi mødte tre gallerister på Pinter Art, som fangede vores opmærksomhed. I det ene tilfælde et galleri fra Buenos Aires, hvor det var kunstneren selv, der var til stede. Hun hedder Charo Zapata, og hun fortæller, at hun er inspireret af sin hverdag på landet i Perus bjerge. Især jordens farves realitet. De brune, rødlige, grå og sorte jordfarver nuancer er dominerende i hendes store, brede malerier. Hun bliver præsenteret i Pinter Art af Laura Gerberti fra platformen Blend Latino, hvorunder hører Imaginero Art Gallery i Buenos Aires. Også den 105-årige argentinske kunstner Edith Keelan vil vi gerne fremhæve. Hun har malet hver eneste dag hele sit liv, men hun brød først igennem som maler, da hun fyldte 80 år. Stadigvæk i sin nu relativt høje alder ligger hun på gulvet og maler. Tilbage i 1950'erne malede hun meget traditionelt naturalistisk med mennesker og blomster som motiv. I stilen kan de minde om Van Gogh og Matisse, men i 1980'erne begyndte der at ske noget ganske andet i hendes malerier, som en eksplosion. De seneste årtiers malerier er langt mere surrealistiske og abstrakte. Værkerne har et legende udtryk med elementer af collage og stærke farver, skæve former og symboler. Placeret ind imellem de store værker er der nogle røde billeder indrammet med en snørklet og snoet krans af hvid tråd, måske en hilsen til Matisse, det røde rum. Endelig møder vi fotografen Mono Giroux fra Argentina. Hun præsenteres af gallerisamarbejdet Gallery Labs, som er lokaliseret i henholdsvis Buenos Aires og New Haven i Connecticut. Gallery Labs opstod over en kop kaffe på en café i Buenos Aires. Mono Giroux skaber portrætter af kvinder, der er delvist sløret af deres påklædning. I deres tendens til tilsløring kan de minde om Trine Søndergaard. Hos Giroux har kvindernes påklædning ingen bestemt kulturel reference, andet end at være enkle kjoler fra hverdagen på landet et sted i verden. Lyset er afdæmpet i gule og brune nuancer. Pinta er placeret i en stor fabrikshal, som ligger lige ved marinaen. En smuk placering. Direktøren for Pinta, Diego Costa Puevsa, fortæller, at bygningen er en gammel hangar fra den anden verdenskrig. Senere blev den brugt af Pan American Airways til at reparere deres maskiner. Det kan næsten opfattes som symbolsk, at Pinta Art foregår her, fordi Pan American Airways er et USA-amerikansk luftfartsselskab etableret i 1927, og i begyndelsen fokuserede det på destinationer i Karibien og også det øvrige Las Americas. En måske banal og tilsyneladende ligegyldig detalje er, at man godt kan få lov til at betale med kontanter i baren på Pinta Art. Også en forskel mellem Pinta og de andre steder. Er demon på grund af kubanerne? I morges tænkte jeg, at jeg burde gå rundt med en tændt mikrofon hele tiden for at optage alt, hvad der foregår. Det er bare svært, fordi så kan man se ledningen, men den kunne jeg selvfølgelig gemme under jakken, så ingen kunne se den.
Ideen er altså at optage alt for at dokumentere det hele. Men jeg glemte det. Og det er der ikke noget at gøre ved. Jeg kan altid gøre det en anden gang. Nu, mens jeg drikker kaffe, sidder jeg så alligevel på en måde og gør det. Vi vil lave en fortløbende beskrivelse af kunstscenen i Miami og en vurdering af alle de mange kunstmesser, som næsten falder over hinanden. Indimellem bliver den fortælling afbrudt af nogle meget korte og enkle værkbeskrivelser. Det tror vi vil fungere godt. Og det er lidt anderledes end det, vi plejer at gøre. Dag 5. Interviews. Så nåede vi også lige at se Design Miami. Design Miami ligger i et stort stilet opslået telt lige over for Art Basel. Vi nåede også Aqua Art Miami, som er en del af Art Miami. Begge de her udstillinger var meget dårlige, og ikke for at være morsom eller plat, men det rene vand. En af vores konklusioner er, at Miami har rigtig mange udstillinger, som udnytter opmærksomhedens lys i Miami Art Week. Men der er en stor del af det, som blot er dekoration, popkunst og tapetklister. Måske har det noget at gøre med USA's kunstmarked, at det er meget mere kommercielt og mere overfladisk. Det er tankevækkende, at her bliver der præsenteret rigtig meget, som simpelthen er af dårlig kvalitet. Derimod mødte vi på denne dag Edison Penafiel til finansiering på Alto Art Gallery in Lincoln Road lørdag formiddag. Og om eftermiddagen vendte vi tilbage til Untitled Art og havde en lang og spændende samtale med Leighton Rodriguez Casanova fra Dimension Variable. Dimension Variable er, som allerede nævnt, en kunstnerisk platform. Det er ikke bare et galleri. Dimension Variable ligger i en tidligere lagerbygning i den nordlige ende af Miami. De to interviews med henholdsvis Edison Penafiel og Leighton Rodriguez Casanova vil blive udgivet i fuld længde som podcast senere i december måned. Det er lørdag den 3. december, og vi er for meget kort bemærkning tilbage på Art Basel i Miami. Vi står foran Galeri Mitterrand fra Paris, som udstiller Augustin Cardenas, en nu afdød kubansk maler. Han arbejder med de her figurer, som refererer til traditionelle former og figurer, figuration, design, som man genkender fra mange steder i det vestlige og centrale del af det afrikanske kontinent. Figurerne hos Cardenas har en slags twist i forhold til forlægget. Han kommer selv fra Cuba og har aner i Senegal blandt andet. Altså han er efterkommer af senegalesiske slaver, der rejste over Atlanterhavet for mange hundrede år siden. Også bemærkelsesværdigt, eller også interessant og spændende, relevant i den her sammenhæng, for det vi nu gerne vil sige, er hans tegninger, kultegninger af de her figurer, som på en eller anden måde får et surrealistisk udtryk. Og her skal man selvfølgelig huske, at hvad er surrealismen egentlig? Surrealismen er jo opstået i kunstkredse rundt omkring i verden, blandt andet og i høj grad Paris. Men forlægget for surrealismen og referencerne for surrealismen er for så vidt er lige præcis den her figuration fra rundt omkring i verden, blandt andet mod syd, altså fra forskellige afrikanske lande, figurer, skulpturer, masker
og så videre, som så bliver filtreret igennem surrealismen. Og her hos Cardenas, så ser vi altså en, så at sige, en genopdagelse af figurerne med reference til det centrale og det vestlige Afrika, men også en forbindelse til surrealismen, som på den måde laver en forbindelse eller fordobler sig selv. Det er egentlig vores egentlige formål med at komme tilbage til Art Basel, var fordi vi mangler at tage nogle billeder af de kunstnere og værker, som AfriArt Gallery fra Kampala har bragt her til. Billeder vi af kunstværkerne, som vi glemte at tage på vores telefon sidst vi var her. Altså for 2 dage siden. Dag 6. Morgenmad hos Dimension Variable. Om søndagen, den sidste lille halve dag i Miami, tilbragte vi hos Dimension Variable. Her i et ellers klinisk og neutralt område af byen med kontor og lagerbygninger blev vi mødt af 3 smukke hvide rum med kunst. I bagenden af bygningen findes en lille smal korridor med kunstnernes atelier på begge sider og et køkken for enden af korridoren. I et andet hjørne finder vi deres arkiv. Her møder vi Susan Lee Chung. Hun er født i Seoul i Sydkorea, men er nu bosiddende i Miami i USA. Hendes kunstneriske arbejde handler om identitetspolitik, hvor hun arbejder med objekter, som er tungt tynget af kulturel betydning. Hun forsøger at stille spørgsmål og vende tingene på hovedet for at få beskueren til at overveje sine forudfattede meninger om sig selv og den anden. Det menneske, som er og måske opfattes som eksotisk eller farligt, men som blot også bare er et menneske. Okay, guys. Well, you know, sometimes. Oh, you mean present? Du har lyttet til Fremmedhed og Bekendtskab. Vi findes også på thewhiteafrican.blogspot.com, og du kan gå i vores fodspor ved at betræde In My Footstep WordPress.com. Vi er tilbage her på kanalen hver tirsdag aften kl. 19.00 på Tremella Radio. You have listened to Tremella Radio. We'll be back every Tuesday evening at 7 o'clock. You can also find us on the White African blogspot.com, and you are welcome to walk in our footsteps by stepping into In My Footstep WordPress.com.